Jonas, der er noget! Ja, jeg har det vand. Jeg har aldrig set noget så helt. Velkommen til København. Så, hvordan nyder du din første J-dag, Jonas? Ej, vi har pose, Jonas, inde i toget, hvis det er. Nej, no. Er du okay, Jonas? Ja, så put den udenfor, når vi kommer til sin brygge.